Alexander Scholz, vi står foran den første udekamp i FC Midtjyllands historie i Champions League gruppespiller. Det er jo på en historisk adresse. Hvordan ser du frem til kampen på Anfield i morgen? Jamen, jeg glæder mig selvfølgelig. Det bliver en kæmpe udfordring for vores hold, for vores klub. Vi skal forsøge at gøre en meget bedre figur, end vi gjorde i første kamp. Der var mange ting, vi ikke var tilfredse med, når vi har kigget på videoer og på os selv efterfølgende. Og de ting forventer jeg, at vi retter op på individuelt og som hold også. Og netop den første kamp mod Atalanta, kan du prøve at sætte lidt ord på, hvor I måske er blevet klogere fra den kamp? Jamen, det må vi jo, altså kampen i morgen jo vise, om vi reelt set er. Men det er klart, at vores fejl skal kortes ned til et minimum. Ellers så bliver det simpelthen straffet. Så skal vi være bedre individuelt i vores område, og så skal vi se, om vi kan holde dem også fra nogle chancer, for det er klart, når man kigger på de chancer, de havde, og de chancer, vi havde, så er der jo et eller andet, der skal laves om. Og I kommer her til England med et godt resultat i bagagen, en hård kamp i Brøndby, men også en rigtig god følelse ved at vinde til sidst selvfølgelig. Tager noget af den gejst med herind og giver det lidt ekstra tro på tingene forud for opgøret her? Ja, selvfølgelig, for det er klart, det havde været tungt med et 4-0 nederlag hjemme, og så et nederlag på Brøndby Stadion. Og det var vigtigt den sidste halve time, hvordan vi fik os rejst. Det er meget vigtigt nu, hvor vi har de her svære kampe i Champions League, især udkampene, og i særdeleshed her på Anfield, at vi skal vinde i Superligaen, for det giver os ligesom noget frisk energi, som vi kan tage med. Og det håber jeg selvfølgelig, at vi kan se i morgen, fordi vi har en svær udkamp igen i Nordsjælland næste weekend. Og lige her til sidst, altså hvor meget vil det betyde for dig og resten af gruppen at ligesom at få slettet det der 0, der er tabellen, og få nogle point ind på tavlen? Ja, det vil selvfølgelig være enormt, især her, men jeg kigger først og fremmest på, hvordan vi forbedrer os fra den seneste kamp, fordi du skulle gerne kunne spore en udvikling i holdet og i spillerne også.